Jeg skal lige høre, jeg kommer fra Danmarks Radio og laver nogle radioprogrammer om Sølund. Ja. Jeg ser ikke så mange på Sølund med tatoveringer. Jamen, jeg er også gammel sødmand. Og hvad står der? Det er det eneste pigenavn, jeg har. Der står Anissa. Ja, den er svær at se, men det står der. Og så står der... Det er så Hongkong, ikke? Hongkong? Ja, og så er der en japaner, ikke? Og så har jeg så min viking herovre. Og så har jeg en ude for Indien, ja. Så har jeg min hotdogs, mand. Og så har jeg mine hestesko. Din hotdog? Ja, og så har jeg min hestesko. Hvor har du en hotdog? Det har jeg her på sengen, mand. På maven? Ja. Du må sgu da godt se den. Jeg hylder dig ikke med løgn, mand. Er det første gang, I ser den hotdog? Nej, altså nogle af dem har set den. Det er dem, der sørger for at gøre mig i stand, og så nu til... Jeg har set den, mand. Du har simpelthen en hotdog tatoveret på maven? Og ved du, hvorfor jeg har den? Så, du har sejlet mange år i polarfarten, ikke? Så var det meningen, at vi skulle have en pingvin der, ikke? Vi har selv sejlet den op. Men dengang, når vi kom hjem, der blev den så lavet nede i Nyhavn, du. Så var han ved at brække, du over at lave alle de der pingviner, du. Så sagde han helt af, jeg gider ikke, så. Nå, så sagde han, det kom sådan helt spontant. Og så der lavede en skide hotdog, så på der overstået, mand. Og det gjorde jeg. Og så var det overstået, mand. Ja. Men der er jo stor forskel på en pingvin og en hotdog. Ja, det er det godt nok. Men nu er jeg altid været glad for mad, forstår du? Det er altid have noget, jeg altid slår af sider, ikke?